Sebastian Nymark Lütz. Sebastian uddannet bygningsmaler, uddannet hos malerfirmaet Ernst Hansen AS. Og Sebastian har fået bronze. Jeg er blevet maler, fordi at, jeg kan godt lide udviklingen i, at man kan se, at man kommer fremad. Vi er ved at lave en børnehave i Viby. Der er spartelarbejde og slibearbejde. Runden, og vi skal male to gange og sætte filt op. Det fede ved nybyggeri, det er, at man kommer ind fra start af og overtager tømmerens arbejde og kan se fra begyndelsen af, at for hver dag, der går, så udvikler det sig. Og til sidst, så bliver det faktisk et pænt sted. Det her, det er et stort byggeri. Der er mange andre håndværkere, man skal tage hensyn til, og de skal tage hensyn til os. Så det er godt at være gode venner med alle de andre, for at man kan komme frem til et godt resultat i sidste ende. Dengang jeg gik i skole, det var ikke altid lige sjovt. Jeg synes, det var meget sjovere at have frikvarter end at læse i en bog. Men derfor er malerfaget fedt, fordi at du udfører et praktisk stykke arbejde og kan se, at du kommer fremad. Det sætter jeg meget pris på. Det er tidligt op om morgenen. Tit oftest hjemme lidt før end så mange andre, der står i en butik. Og du har så også eftermiddagen og kan gå hjem og hygge dig derefter. Det kan jeg godt lide. En dag som i dag, der møder vi klokken 7 og har fri klokken 3:30. Og har to pauser. En klokken 9 og så en klokken 12. Og så klokken 3:30, så kører vi hjem. Min mester, han fik sagt til mig, at de havde indstillet mig til en medalje, og det er super taknemmelig over, at få det skulderklap, man kan gå fra med selvtillid og vide, at der er nogen, der har sat pris på det, man har gået og lavet. Det er ikke på noget tidspunkt regnet med at komme til sådan en arrangement her, fordi man har været dygtig til sit arbejde. Det var mega fedt at få den medalje og få et håndtryk af prinsen. Det var en god oplevelse. Jeg havde min mor og far med på rådhuset, og min mester. De var utroligt stolte af, at jeg blev anerkendt til at skulle have en medalje. Og jeg fik en bronzemedalje. Da den blev hængt om halsen, der tænkte jeg, du har sgu gjort det godt, Sebastian. Jeg har gået i mal med min far, og synes, det var spændende, at man kunne se, at du kom til noget knap så flot, og gjorde det flot, og kunne gå ind og sætte sig bagefter og sige, at nu har man gjort et godt stykke arbejde, nu ser det pænt ud. Hvis du vil arbejde, så er der jo penge at tjene. Så er det jo alt efter, hvor mange timer du har lyst til at arbejde, og hvor meget arbejde der er i firmaet. Nogle gange så er der weekendarbejde, andre gange så er der overarbejde i hverdagen. Det er meget forskelligt, alt efter, hvor travlt der er nu. Det er enten akkordarbejde eller en fast timeløn, du aftaler med din mester. Den kan ligge fra 150 kroner til 190 kroner i timen. Jeg kan godt lide malerarbejde, og jeg kan godt lide mit firma, så det har jeg da helt sikkert tænkt mig at blive. Som tingene ser ud nu, så er jeg maler også om et år i hvert fald. Og nok også om 10. Jeg fik en bronzemedalje. Da den blev hængt om halsen, der tænkte jeg, du har sgu gjort det godt, Sebastian.